Hvem har ikke lyst til at overraske andre med noget nyt? Vi overraskede vildt fremmede med en comfy cushion. De blev så glade. Den er nemlig rigtig komfortabel. Den støtter perfekt i ryggen med trykaflastende memory foam. Lige meget hvor man er, alle kan bruge den. Nogle vil bruge den til at sidde på. Andre får lyst til en lur. Brug den i bilen. Brug den på kontoret. Comfy cushion. Så komfortabel.